Eva. Schau da links hin. Was haben wir uns da? Ach, nein, der ist doch. Das stimmt, ist okay. Ui, ja, voll immer aus. Voll jetzt eh. Ja, und dann kann ich mir nicht mehr. Ich gucke, Gott liebe das Reich sind bei. Hilfst du mal, Gott, und er sagt, ich darf es alles, was ich sehe. Ich bin Sport, du musst mal sagen. Ich muss gleich Hitler, ich lerne es gerne zu bringen. Ich fahre nicht. Wer denn, Herr, zusammen, zusammen, du hast es nicht. Warte, wie sieht denn das? Dieser Kester war ein Oldman. Der ist ein Sam. Ich muss mich da mit der Kuverte Geld bist du Lehrer, nicht Dance gegen Karl. Hör du! Internet, ihr Kester! Sohle! Und du ska säga din mor att hon behöver inte komma tillbaka något mer. Jag är så jävla trött på detta pillerbrott. Detta denna självpåtagna martyrskap. Ja, vi har snackat om det här många gånger. Hon har flyttat Sverige, hon har fått alla kommunen. Kommunen? Fan, de ger väl inte bort några lägenheter? Hon är sjuk i huvudet, det var hon inte. Säg henne att jag stryker sträckor för alltsammans. Om hon kommer hem imorgon. Hon kommer icke hem, hon är flyttad. Ja, men fan, då måste ju prata med henne då. Ja, var bor hon någonstans? Var bor hon? Ja, det kan jag ju säga till dig. Jag har lovat morgon att fortälla vad. Det har aldrig varit något sjukt mellan dig och henne. Alltså, han har ju äkta knät i låg. Ja, för sätt. Det är dags för det också. Mat! För helvete! Den ringer han kör i den här så inspåren. Han är för sjuk. Han har sin fette mad och hans öl och svinsk och tøj. Morten, du er nødt til at fortælle, om du flyttede. Det har jeg da gjort, men han er jo totalt senil. Det var også derfor, jeg ventede med at flytte, til han fik den plads. Hvad skal han på plejen, for han er jo stærk som en okse. Du skal lige se det her, der han gav mig forleden. Nej, så... Du skal lige se. Hvad siger du så om, at det skulle være mad, der vil fremme? Han er ikke rigtig klog. Han er sindssygt svensker. Og han blev da bare lidt super. Du må få ham over til at tage sig den plads. Og det skal være, før han mister den igen. Hun må simpelthen have haft det så forfærdeligt. Jeg skulle aldrig forstå, at far var ligeglad, når mor ikke begår selvmord. Begår selvmord? Har hun prøvet at begå selvmord? Ja. Ej, altså, hun sagde hun vel, ikke? Så lufte hun simpelthen toilettet med sine piller. Så må hun bare sidde der og vente, ikke? Altså, hun er fuldstændig sindssyg. Sådan, hvad, foran sine egne børn? Nå, det er helvede, Pimmel. Altså, hvad med dig selv, Svend? Du må også tænke det. Så må vi aldrig få det. Jamen, det gør vi heller ikke. Nej. Men så sidder jeg bedre bare og... Så siger træffer nu, og så bliver skilt, ikke? Ja. Men altså, hvis jeg skulle leve med dig, så vil jeg hellere dø. Jamen, det skal du heller ikke. Jeg går aldrig nogensinde for dig, så det gør jeg ikke. Hvis du går for mig. Hvis du går for mig. Så går jeg bare med. Er du dum? Det gør jeg da ikke. Jeg går da ikke for dig. Så, hvad så?
Det her, det er til Lissis fødselsdag. Jeg kan godt sige, at det er altså noget af en herredrik, det her. Skal du smage? Ej, hvor fanden, jeg var ikke lort, der. Der er ikke meget mandfolk i dig, Svend. Nogen skulle til at blive voksen. Ja, det skal jeg prøve. Men du kan gøre sit bedste. Topperen, har du set min far? Hold da, Kaj, han så mig i morges midt ude på vejen. Er det ikke rigtigt, Kaj? Han går og beskylder os alle sammen for at stjæle. Det kan folk sgu ikke lide. Hvor meget skylder han? Den mor, hun er skrevet fra. Han er helt glad. Har du det? Ja. Skulle jeg være glad for, at jeg har fået det. Når man ikke har nogen kæreste, så kan man heller ikke blive droppet, ven. Det er sgu også dumt, mand. Det kan bare sige, at jeg får en kæreste, ikke? Efter! Efter! Ja, det er det, ja. Hvordan går det for? Jeg kan godt se, at jeg har fået ingen mad. Jeg skal flytte. Satan. Så kan jeg gerne, jeg får se mig ud fra Vincent. Jeg har sagt op, lad det hele tiden. Far, prøv at høre. Jeg kan ikke med det. Hvorfor tager vi ikke bare lige hen og... Vi skal bare se på det der plads, altså værelse, over på plejehjemmet. Jeg er ikke jyde! Jeg skal ikke på kunstens akutsækker, jeg skal ikke konstatere, jyde! Jeg føler, at jeg er svælt, ikke? Far, du skal sgu ikke sulte hjælp, prøv at høre. Sådan en plejehjem der, det er jo eksperter i det der med at passe på mennesker og lave mad. Jeg siger, det køkken, de har, det er helt utroligt, ikke? Forlås med, jeg tilås med at tvivle. Det skal du ikke tvivle på, for ved du hvad, altså, de er jo eksperter her, ikke? Hvis du er en bajer, ikke? Hvis du er en bajer, så ringer du bare, bang, så står den foran dig, ikke? Det er sgu da mere end mokke tilbyde. Ja, det var fanden, at jeg vækker hul tilbyde. Mm. Til tiden, så løb. Lige på slag. Så kan man jo indrette det, som man har lyst. Ja. Jeg synes, det er meget godt. Hvad siger du for? Man er helt sin egen herre. Man kan komme og gå, som man vil. Ja. Til gengæld er vi meget, meget strikse med måltiderne. Hvad så måltiderne? Ja. Måltiderne serveres klokken 8, klokken 13 og klokken 18. Altid på slaget. Til gengæld er det rigeligt. Vel, hvad fanden kommer han og besøger mig da? Det er min søn, det søn det også. Om far, altså, han føler også så skidetravlt, ikke? Altså, han har så meget set til sig, at han kommer, når... Altså, jeg er sikker på, at han kommer, når... Det satte hun på, jeg venter den af, men... Han var så heldig, eller... Hvad? Nej, det... Min søn. Hun er sådan i København. Hun er sådan spækling, klokker det, ikke? Ja, altså, man bor også med i udkanten, ikke? I gangen. Skyd min harlig mand!
og morgenmarked og alt sådan noget til dig. Hvad skulle din mor for fanden? Din far? Bare din kone eller ikke til. Vi fik alle sammen så skide forfærdeligt. Nej, lige nu er det kun dig. Og der er selvfølgelig også alle dine venner fra hjemme, der. Det er jo fænder, ikke? Han har sgu da forandret sig. Du har ikke set ham i, jeg ved ikke hvor længe, mand, altså. Han drikker ikke ingenting, altså. Jeg synes fandme, at nu er det tid til, at man tænker positivt og fortsætter. Det var ligesom sådan, det var, ikke? Men hvis jeg kan... Jeg kan, hvorfor kan du så? Fordi at jeg... Men prøv lige at se omkring. Prøv lige at se det her, mand. Synes du ikke, det er tid til at komme videre, ikke? Du skal ud! Have luft! Flisse! Du skal da fisse, mand! Hvis han kommer her, ikke? Så slår jeg mig ihjel. Den møgle ud af ikke kan flyde af at komme med en skid. Det kunne du selvfølgelig ikke vide, men det er min kæreste, du taler om. Det er ikke din kæreste. Hun står og stræk røven i skidevarmen ned, lige stod derovre. Mens vi sad her og var pisse tørstig. Nå, du var pisse tørstig. Så det kunne du da bare have sagt. Stop i piger! Stop i piger! Hey. Rolig, Søren. Så er det ud nu. Nej, det holder ikke det. Ud med dig! Det holder ikke det. Men hvis hun har din kæreste, Svend, så skal han ikke stå og ravne højt. Men skal du holde din kæft, og så skal du fisse af! Sådan noget lort, mand. Det er en stor og fede løg. Når du står og skal holde øje med en pisse farlig psykopat, så skal du heller ikke stå klog på mig samtidig, vel? Jeg synes bare, det er mærkeligt, at skulle det der drenge i hovedet, ikke? Hvad mindre... Han er fuld af løgn! Hvad mindre, der var noget, jeg ikke måtte høre? Det er noget, du er svært. Stående på røven. John! Ej, jeg har ikke for helvede lige sagt, at han er fuld af løgn. Hvem var han så? Han der med blodskuden? Det var en helt almindelig kunde, ligesom alle de andre. Nå. Er du sådan lidt for glad for din helt almindelige kunde? Altså, er det blevet forbudt at være glad nu? Hvor meget tror du, jeg kunne sælge, hvis jeg var en sur skid? Jamen, hvad er det, drengs, du sidder ind? Du skal jo ikke sælge dig selv. Svend Hansen? Ja? Den er. Hvem er han? Du kunne lige så godt indrømme, at jeg finder dig alligevel. Jamen altså, det er en af mine gamle venner. Ej, han er bøsse. Han hedder Gunnar. Hvor sagde du ikke det med det samme? For fanden, mand! Hvorfor skal jeg lyve? Ha? Hvis jeg skal syge det her, så er nødt til at lægge stille. Okay? Ja, måske. Ja, ja, ja. Har jeg haft sex? Sagde jeg ikke lige, han var bøsse? Ja, jo. Bøsse, mand. Det garanterer sgu da ikke en skid, har jeg haft sex. Man må godt være kærester, hvis man elsker den, man elsker.
Altså, hvis man kan. For det skal jo først lige bevises. Man må godt have tanker. Man må kun elske sin kæreste, hvis man virkelig elsker ham. Dengang jeg boede i København, så ægte jeg hele fiskevandet. Og jeg var farlig med hende. Og jævla, jeg var den lykkeligste menneskeren på jorden. Jeg fandt det. Jeg tappede allting. Og det viste sig mere. Det er jo stadig ikke det mere. Nej. Det er jo pisse. Det gjorde ikke det. Nej. Åh, oh, far, den ligger altså ind i København. Åh, oh, for selv. Nu er jeg blevet. Giv mig for slag. Så den der flatfiske, så har jeg haft det i forrige år. Det er flat, hva'? Men naturen er det enda man kan lide på sig. Den skjøter sig selv. Den bor i de der nye blokkene, ikke sant? Den kommer igjen, du for faen, Sven. Om du ikke lider på din far. Hvorfor skal vi da lete på? Ja. Jo, jo, altså. De meldingen 57. Fint skal det være. Jeg gælder at åbne mod det cykel. Vi tager bare en tur til. Hva? Sådan en rigtig københavnertur, ikke? Ja, ja. Kom med luft i lungerne og... Helt, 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 op mod mine vinduer. Lige efter så ringede han på. Jeg troede, jeg skulle dø. Hvordan har han dog fundet frem til min lejlighed? Jeg fatter det ikke. Jeg kommer tilbage, når han er fuld nok. Jeg kender ham. Jeg skal nok blive og sove, mor. Tak, Svend. Esther, jeg ved, at du er hjemme. Giv mig pengene! Jeg har fingret på det, forstår du? Du får fortalte min gode! Nej, jeg tager ikke det.
Nej. Ved du hvad, du skal virkelig have tak for hjælpen her, men og altså med hensyn til min kæreste, jeg skulle aldrig røre det. Jeg kommer heller aldrig til det, okay? Jeg skulle aldrig have flørt lidt med dig. Det der sex, du havde med ham der kunder, hvor længe er det siden? Det ved jeg sgu ikke. 10 år, måske. Men hvordan... Hvordan var det så? Men altså, det var noget mærkeligt noget. Han holdt mig fuldstændig totalt fast. Ah. Og så knæppede han mig helt vildt. Altså, i røven. Ja, det gjorde han. Og det må han godt. Han skulle ikke lige spørge om lov først. Altså, han er ikke lige typen, der spørger om lov. Man kan sgu da godt lige spørge om lov. Altså, det er altså, selve røven, det der. Men altså, Svend. Nogle gange, så synes jeg faktisk bare, det er meget fedt at blive væltet om kul. Og så er ikke så meget spørgjørn og løg og fikum dæk. Man må overhovedet ikke være en anden utro. Med undtagelse af trekanter, firkanter og lignende, hvor begge parter er indforstående handlingerne. Du må gerne være sammen med piger, og jeg lover ikke at røre dem. Jeg rører heller aldrig mænd. Alle andre former for sex er også tilladt, så lang tid det ikke skjules. Hvorfor? Hvis en af parterne... Hvorfor må du ikke røre ved de andre piger, hvis jeg må? Men du har da selv sagt, du godt kan lide piger. Ja, men det kan du da også. Jamen, jeg har ikke lyst til. Jeg har godt lyst til dig. En af parterne får mistanke om utroskab, man har ret til at undersøge sagen til bunds. Og findes der beviser, så er forholdet helt definitivt og fuldstændig slut. Ja, du vil ikke under nogen omstændighed ind som min farmor. Men hvis du kan skrive under på det her, så er helt 100% din fyr. For evigt. Altså, hvad er forskellen på de der regler så før? Det er, når man skriver under, så skal det bare holdes. Hvad er det, Svend? Du ved ikke en skidt om kærlighed, du gør. Det gør det. Det er derfor, jeg skrev de her regler. Det er fordi, jeg elsker dig. Du har ydermame og en mærkelig måde at vise det på, hva'? Jeg tør ikke bo her mere. Mor, nu kører jeg sådan en tur ned, som jeg lukker til dig, ikke? Så tager du bare derned, så slapper du af en hel uge, ikke? Med sol og varme og palmer og vand og det hele, ikke? Når du kommer hjem, så har jeg snakket med far og forklaret, at du skylder nogle penge. Det lover jeg. Jeg har aldrig rørt hans penge. Nej, men han tror, at jeg stiller frem. Det skal jeg nok råde. Men sådan en rejse, den koster da mange penge. Jamen, jeg har masser af penge, mor. Det skal jeg slet ikke tænke på. Du skal tænke positivt. Du skal tænke på alle de gode ting i livet, ikke? Det var da ikke Lise, der har sladret. Ej, det er ikke Lise, der har sladret med min kæreste. Jeg kommer alligevel aldrig afsted. Det skal han nok sørge for. Ja, det skal jeg nok klare. Du synes ikke lige, der var noget, vi skulle snakke om først? Vi har sgu da dårligt nok til huslejen, og så går du og køber rejse til din mor. Du må væk fra far, ellers du får et nervesambrud. Ja, altså, nervesambrud. Din mor og far, de går også med ustand til at få nervesambrud, og så når det handler om mig, Svend, ikke? Ja. Så er du pisselig glad. Ja. Hvad skal du hen? Skal du til Torben? Ved du, hvor det ikke er? Det skulle jeg ikke sagt noget om. Jeg mødte ham forleden dag, og så sagde han, om jeg ville gerne fejre din fødselsdag lige.
kan sige, undskyld, jeg giver din mor og far, for det har bare været noget lort, det er ikke, du skal ikke græde, jeg skal nok, nej, jeg skal, prøv at nej, jeg skal også skal, min første, nej, jeg skal, jeg ved det, jeg er en idiot, prøv at jeg tager over til far, og så tager det tilbage på 3 minutter, og så er der fest, du. Okay. Skal du ned med mig og skynde dig, skal jeg? Sindssygt, jeg skynder mig, mand. Det var et jævla spil på dagen. For mig aldrig var i ferie. Så har vi tænkt, at måske vi ville lade en aften på jer, hva'? Hæ? Hold kæft, den sætter ned, eller det. Det vil sige. Fine stikker. Hvorfor er lykkelig så lovlig for? Jeg spiller meget på Louise Vistue. Hvad bliver det med Københavns Tyvlen da? Vølle? Ja, for fanden er det, der skal sige noget? Det er bare, det er min motorcykel, den. Jeg skal lige reparere sådan. Kan du ikke sige, at jeg får stadig dig? Jamen, det ved jeg godt, ja. Prøv at høre, skat. Ja, det tager en halv time, så der er jeg rigtig skat. Hvad er du skynder dig? Okay, tidligere. Skål på det. Det er faktisk ikke så meget for smagen, det. Skål på det, sagde jeg. Må du hjælpe dem væk, lige. Jamen, skid dig med det, du skål, du gamle. Ned med lortet. Han snarkar väl en Ester. Tack. Vad är så små? Hur ska du med att dansa? Det är inte det att jag är så ung. Sovebælde på den øl, og så mixede vi rundt og sidde. Jeg er simpelthen så ked af, at jeg blev så galt på dig i går. Hvorfor du ved det? Altså, Lise, hun er sgu da slet ikke typen. Hun er bare blevet bedre. Nej, det er bare fordi, hun siger, at med den fyr her, der er et fedt job til mig. Det er bare det. Nå, jeg tror, at det er sjovt, at jeg vil lige passe på med det job der. Altså, hvis du ikke vil være rundt mellem ballerne. Hvorfor det? Han er en bøsserøv. Nå ja, det er godt, ikke? Men de gik så sammen? Ja, det gjorde de ja, det tror jeg sgu, de gjorde. Det ved jeg faktisk ikke, Svend. Jeg lader ikke lige mærke til det. Jeg aner det faktisk ikke. Tom, kan du sige noget med en lille smule sikkerhed? Bare for en gang skyld, ikke? Bare for en gang skyld. Forlåt, mester. Det er bare jeg. Du sagde, at jeg stod. Jeg har ikke tid, Carl, og jeg skylder dig ingen penge. Jeg vil endelig ikke tænke fråge om noget penge. Jeg skal spille på med lyset. Det passer mig dårligt nu, jeg står måske afsted. Det er fint. Det er sådan, jeg altid har ønsket mig at bo. Ja. Du
Du kan sætte dig i sofaen. Sånt här har vi inte råd med på hjemmet, inte? Jag ser att du har en koffert där. Ja. Sven har förgörat mig en reise, så nu ska jag till Mallorca. Jag glädjer mig. Jag står faktiskt och ska ut i lufthavnen. Vem ska du resa med? Alene. Jeg ønsker ikke, du skal komme mere. Nej. Nej, det er jo flyttet fra dig. Men du kommer ikke fra et eller andet. Ja, altså, det var jo fantastisk. Ja, men det er en anden ting, det er præcis, som den passer mig præcis. Er det ikke det tøj fra brylluppen? Ja, præcis. Ja, det er det. Da, da, pitte. Jeg er lidt sødt på det, lidt sødt. Karl, du skal vågne nu. Kom så op. Jeg skal gå. Bajer. Karl, jeg har ingen bajer her. Kom så op. Kom så op. Du skal gå nu, hører du? Det er mos. Det er mos. Jamen Karl, du skal ikke spise her. Du spiser slet ikke her. Du bor... Det er mos, det er der før. Ja. Ja, du får mad. Sæt på din mos. Det er kanskje han, som du ikke skal rese med. Det er den her, der ikke vil forlade min lejlighed. Så. Ui, ui, ui. Farvel, Karl. Jeg håber aldrig, vi ses mere. Hvad tid gik det i går? Kommer så tilbage fra toilettet, og så... Hvem er det så, du sætter ved siden af? Jeg har sat mig siden af Bente. Bente? Bente, sagde jeg. Men jeg satte mig på siden af Pernille. Du siger, det var ikke Bente, du satte? Nej. Pernille? Ja, siger jeg jo. Anne? Hvad tid gik du? Det du spurgte om 10.000 gange, så jeg gider ikke svare på det igen. Hvis du ikke noget skjult, skal du bare svare. Den var lidt ikke 3, tror jeg. Skal jeg ikke tage telefonen? Jeg tror, det er nede på diskoteket. Det ender simpelthen med at fyre os. Så den der den sidste øl, du påstår, du drak ikke den, drak du den med? Altså, når du kører, så er det samme som leder til et svar, så lyver du. Det ved du. Men Tom, for fanden i helvede! Jeg kan glemme de her drømme. Du sagde, det var Knud lige før. Vil du være, jeg gider ikke svare på flere af dine spørgsmål? Du svarer, indtil jeg er tilfreds. Hvad var det? Det er en kontrakt, du har skrevet under på, hvis man har begrundet mistanke om den anden. Og ligesom en 1,000,000% begrundet mistanke, ikke? Hvem drak du den sidste øl med? Svar ikke på en skid mere! Hvem du skal sige? Ja. Du kan også prøve med Pernille, eller Bente igen, eller Knud, eller Russer, eller... sidste gang. Hvem drak den sidste øl med? Det gør du ikke, det der. Hvem? Det gjorde du bare ikke, det der, du fandme.
Hvis du åbner den dør! Nej! Hvis du åbner den dør nu! Jeg har aldrig nogen til at åbne, du kan skyde dig ud! Jeg kommer aldrig mere ud! Aldrig nogen til! Skrid med dig, din idiot! Gå væk med dig! Jeg hader dig! Jeg glæder mig til at hilse på dig igen. Jeg vil nok lige vende med, hvis jeg var der. Er det strengt nødvendigt, jeg er her? Ja. Fordi, altså, hvis det bare er noget, I tre, I skal have ordnet. Så kan jeg godt forstå, Torben. Der er ikke nogen, der gider stå bag en møgspreder, vel? Ja. Jeg har bedt jer om at komme her, fordi jeg brugte jeres hjælp. I er kommet, og... Det er rigtig pænt, ja. Nå, nu fik vi den der hinanden. Hvor er det sjovt, det her? Vil I have et eller andet? Der er Lizzie. Jeg har haft noget mærkeligt sex, og Lizzie siger noget underligt noget. Det har jeg aldrig sagt, det der! Det har du sgu da, det står lige. Det har jeg ikke sagt, det har jeg ikke sagt! Du har fandme sagt det, nu skal det helt op på bordet. Kæft! Altså, du bliver her! Kommer tilbage her nu, Lizzie! Går nu, så er det slut, ikke? Så kommer du ikke tilbage. Så er døren lukket, ikke? Men du er sådan, du kan være fuldstændig rolig. Jeg skal da holde mig væk. For du er ikke andet end en skidebunke latterlige regler. Så tag din lille latterlige skide og begynd at skide mig selv i hovedet, for jeg er pisse ligeglad. Jeg tror, det er det var så smukt over det hele. Og solen skinnede fra den klareste blå himmel. Og så her. Ja, hvad siger du så? Ja. Jeg kan også Mor, ved du hvad, jeg skal nok få sanget fra, ikke? Det hører du ikke. Jeg skal bare lige lade det. Jeg tager den ikke lige frem skade, vel? Det er det, jeg tror, jeg har forstået det her.
Hvorfor så penge om pikken, far? Det var det sidste, der det på dem for læser på. Motorcykelpengerne. Men det bliver vel ingenting at lave lyden, så? Ja, der er nok noget, vi skal snakke om først, ikke, far? Aha. Hvad er mor er lige kommet hjem fra ferie. Ja, for fanden. Jeg er klar, hvor ked af det, hun blev. Læg ender piller. Læg ender. Det er sgu da dig, der skal indhængse mig. Du er syg i hovedet. Nu skal jeg ned med kompus. Jeg går ned med far. Jeg ved det ikke, du sagde. Jeg vil sige, at vi ser det. Jeg vil sige, at det. Kan du så det der? Far. Kan du tage nogle af pengene og dø tømme op i lampen i hvert fald? Far, hvorfor bliver du ved med at plage en sådan? Jeg vidste det. Jeg har aldrig været noget fluttet mellem dig og hende. Jeg klarer mig selv. Det ordner sig med låserne. Du kalder ikke det op. Jeg fik sig, jeg har danset på bordet tidligere. Det ordner sig det. Far, hvis du vil stå dig selv hjælp, så er det fint. Jeg gider kraft, end jeg kan se på det. Tak for hjælpen, du. Og tak for tiden! Ja, det er en sukkant af afspringning. En lille fli op af hoften, der er brækket af. Brækket? Så skal den jo i gips. Ja, man kan jo ikke lægge helt mand i gips. Karl er snart klar igen. Ja, så kan han få noget Pinex og noget kodin, og så skal han selvfølgelig mobiliseres. Mobiliseres? Ja, så tilbage til samme funktionsniveau som før. Så skal han jo blive her, ikke? Nej, det er meget bedre for ham at komme hjem. Hjem? God bedring, Karl! Jeg har ikke noget hjem. Undskyld, far. Måske er det, fordi jeg lige siger skrevet. Den sidste med 4 gange var den nye. Hvad stod det? Torben. Har vi Knud? Og så sidste drak den sidste øl sammen med... med Bente. Jeg er simpelthen så fuld af løgn, du. Jamen, min fritid er den. Hun du elsker her.
kan ikke elske en kvinde, der bedrager mig, far. Undskyld. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig. Jeg bliver sindssygt unge i hovedet. Jeg ved ikke, hvad fanden er der. Jeg kan ikke leve uden dig. Det kan jeg ikke. Jeg elsker dig, skat. Jeg elsker dig. Jeg har fået medicin. Der er en ting, jeg skal spørge dig om. Den der aften var kun at blive slået ned, ikke? Var der sådan noget, det han sagde? Hvad snakker du om? Det er bare et spørgsmål. Du fucking sindssygt skridt med dig! Det er bare et spørgsmål, for fanden! Det er sgu da mig, der arbejder, du skal bare skrive. Jeg vil bare skrive. Det er da helvede, det er med dig. Hvad fanden vil du da ind? Hej, Svend. Nå, jeg tog lige lidt med til væskebalancen. Jeg tænkte, jeg lige kunne. Han drikker ikke nogen. Han spiser heller ikke. Prøver at få noget væske med, men han sover bare hele tiden. Han hoster heller ikke. Det er det, medicin, han får. Jeg kan ikke få nogen kontakt. Men så sig da på ham. Han er sgu da syg. Ja. Kan du ikke se det? Jo. Han skal sgu da indlægges. Godt med sekret i lungerne. Det var rigtigt, de fik ham indlagt. Det var godt. Det var mest tomme, der fik sat skubbet. Jeg tager lige nogle prøver på din far. Ja. Karl, først så lægger jeg et drop, hvis du skal have noget medicin senere. Så tager jeg et EKG, sidst så tager jeg en blodprøve. Det er jo godt nok god til. Altså, med den der. Jeg har vist prøvet før, hva'? Tak. Det er mit arbejde. Du er sikkert også god til dit. Jeg tror mig bare til det. Han er kongen til det, drenge. Er det rigtigt? Ja. Jeg elsker drinks, stærke drinks. Nå, okay, drinks, ja. Især de stærke, det er jeg. Yep. Okay. Det må jo komme og prøve at smage en dag. Okay. Lægen er her med et øjeblik. Hej, hej. Hvad er der? Du skal da invitere hende ud og smage dine drinks, ikke? Så sørg de stærke. Hold da kæft, jeg snakker sgu da bare med hende. Er det børnene? Nej, det er mig. Det er mig, far. Ja. Jeg troede det. Præcis, det var børnene. Du er på hospitalet nu, far.
spille. Jeg skal tjekke mig om, men... Hvad er organiserviserne? Så du har kan få lov til mig? Selvfølgelig kan jeg det, far. Jeg ville så gerne tilbake til pisseren. Hvor mye jeg forsøkte. Det kan du se helt. Far, far. Jeg slår for det spæde, det skal jeg nok. Det er løst. Far. Ah, man. Det sker ikke, det her. Oh, fuck. Ah, hvad fanden laver du, Svend? Jeg prøver at lukke øjne, men det er vel at lave. Jamen, for helvede. Ah. Vi har ikke brug for længe. Hej far. Vi ses. Svend. Du må have sådan en lille støbning. Er du hårdt hjælp på? Jeg tror, han har været på mig. Han kan ikke tilgive mig. Du er den eneste, der nogensinde har holdt af ham. Hvad er sådan der? De skyerne derude. Det er som om, de vil kvæle mig. Jeg ved godt, det lyder tosset. Men det er som om, krat befinder sig overalt op i den. Nej, far, vi skulle have taget den der tur sammen. Der var noget derinde. Noget, som jeg ikke vidste noget om også. Det er en pisseren. Jeg bryder mig altså ikke om, at du nævner det ord. Pisseren, det er bare en gademor. Det er vulgært. Det er ulækkert. Og jeg vil ikke høre det ord mere. Nu hvor Karl er død, så findes det ikke mere. Det gør det da. Det betød jo alt for ham, det sagde han jo lige, at han... Tænk på alt det, han ødelagde med sin ulækre øl og sin modbydelige raseri. Det var som om, han slog øl ihjel. Det tilgav jeg ham aldrig nogensinde i mit liv. Aldrig! Svend! Jeg tænkte på, om jeg lige kunne trille en tur med dig. Trille? Mener du med trille? Jamen, det er bare en kørestol, eller? Nej, det må du da i hvert fald ikke. Jeg havde trods alt min far. Ja,
Men han er jo død. Så er det jo bare min døde vej. Der er ikke nogen forskel. Synes du ikke det? Kan jeg få et par minutter alene? Ja, selvfølgelig. Jeg står lige ude foran. Okay. Jeg får for, at du ringer til en sygeplejerske, den mødte, ikke? Men det var så sødt, du husker. Det kan jeg. Du bare siger, at hun er skide sød, og ser dejligt ud. Så bliver jeg med til at tage ud, ikke? Jamen, hvorfor det? Jeg får lidt toppe. Okay. Tuffer, er du låst der? Kan jeg lige få 2 minutter til? Undskyld, det er... Jeg gemmer mig altid, når jeg gerne vil græde. Jeg bliver nødt til at holde op. Jo, men så kan jeg ikke gemme mig. Hallo? Ja. Det er vigtigt. Ja! Okay, du får 2 minutter til. Jamen, jeg har inviteret en meget sød pige, som kommer lige om lidt, så jeg vil godt bede om at opføre jer ordentligt, ikke? En pige? Ja. Nej. Hvor fanden du med sådan en? På hospitalet, der er Carl død. Så har jeg bare ringet til hende, og så snakkede vi sammen. Jeg så sgu da selv køre rundt med Carl. Hold nu kæft, Kai. Men det gjorde jeg altså. Hold nu kæft, dit fulde apparat. Jeg så sgu da Carl døde. Det var så fuld af løgn, mand. Påstår du, jeg er fuld af løgn? Ja. Jeg var der sgu da. Jeg så Carl dø. Hej. Hallo? Hej, din mor. Mig og far på vej til København. Far? Jamen, lille mor, har du det godt? Jeg har det strålet, du. Altså, vi tager ind først selvfølgelig, ikke? Og så tager vi det pæske, og så finder du i svinkue, og så siger vi, hvad han øler. Gud, det er bare noget for det. Bare lille kraft. Voilà, han er det sgu ikke. Du hænger der ingen sted. Må vi komme ind så? Sving. Kriminalisten Jensen, hvor er du hen? Prøv at... Vi kommer tilbage, når vi ordner det, vi skal ordne, ikke? Hvad siger vi? Ja, mig og far. Det er bare en lille tur. Det er ikke noget særligt. Jeg ved, hvor du er henne. Nu, Svend! Kald centralen, du må tage sporens mobil. Så finder de os sgu ikke.
Jeg har taget en, hvad du gerne vil huske på. Han er sådan på vej afsted, så det er sidste chance. Jeg gider ikke huske på nogen. Nej, men ham her, han vil du gerne huske på. Kom. Så nu kommer han. Jeg vil jo egentlig gerne selv have sagt farvel, ikke, men Du har ikke en chance. Det er 20 år, for fanden, mand. Du skulle da godt tilgive ham. Det er godt, vi har nogle solbriller, ja. Sådan der. En Carlsberg, jeg så gerne. Kan du hjælpe med en Carlsberg, der har på siden? Ja. Ej, du på kassen, den gamle skal spørge fra kassen. Man drikker jo heller ikke i skål rødvin, vel? Det går tilbage, du. Hvad er det, du? Jeg kender ikke sådan en sang, en gammel en. Nu kan jeg jo ikke selv huske, men noget ved lykken, ikke? Lykken, den er... Ja. Jeg er helt i vente med det. Så, kan du lide musikken? Du skal stadig holde dig til en bar. Så sidder vi her. Det går fint, det. Skål for pæsvaren. Hvad fanden er der en af hende? Hvad er der derhenne? Det var selvfølgelig
Folk og kunder i butikken, og jeg siger dig, der var stuende fuld hver eneste lørdag. Swingmusik. Vinderparet fik fri omgang hele ugen. Det der par vandt hele tiden. Flere år i træk. Hvor lige hvis man får det her? Hvad er far? Det kan jeg godt have en forklaring på. Vi ses. Din mor ringer til mig. Hvad fanden er det, du laver? Jeg sidder bare og snakker. Ja, det er lige så meget snakker. Du efterlyste politiet. Mm. Du hørte i radioen på vejen, og så hvad havde du tænkt dig? Altså, egentlig ville jeg bare køre den der tur med far. Men prøv lige at se her. Ja, det er din farmor. Ja. Altså, prøv at se, hvordan de ser ud. Det giver sgu ikke nogen mening. Jamen altså, de er vel forelskede. De giver da masser af mening. Far kunne ikke udstå synet af hende. Altså, det eneste, han ville, det var, at han ville bare tilbage til pisseren, og det var det. Ja, men det kan være, at han mente en anden pisseren. Der findes der ikke andre pisseren. Nej, men jeg lovede din mor ikke at fortælle det, men altså, pisserende, det var det, din far kaldte, det var det ord, som din far brugte om din mors, altså din mors forneden, ikke? Hvad siger du, når man kaldte den pisserende? Ja, men altså, det var fordi, jeg var jaloux. Hvis piskeren var mor, så jeg gør rigtig meget forkert. Jeg kan ikke lide, at du bærer. Nej. Jeg kan ikke lide, at du lyver. Lyver? Jeg har aldrig lovet. Lige sig, fortæl mig om pisseren. Væk stå på hende. Det er det, jeg hele tiden har sagt. Mor. Mor, du låser ikke den dør! Hvis du er skud, så ser du mig aldrig mere. Jeg ved ikke, hvad du kræftede mig, at nogensinde gør mere. Alt din pære, det er færdigt. Er det forstået? Du tager det her billede, og så kigger du på det, og du kigger længe. Kig på det. Øjnene skal være åbne. Det var ikke pisseren, han ville tilbage til. Det var dig. Thank you.
Sådan der. Jeg garanterer for, at det var dig med det her. Hele vejen igennem, det var kun dig. Ja. Han elskede mig. Men han var bare... Hvor er du ved? Hvorfor kommer du for sent? Hvor skal du hen? Det sidste var jeg altid bange. Og så kom... Løgn for løgn. Og hævn. Gud, nej, nu kommer de anholder ham. Nej, det er fint også, tror jeg, for billigere. Ej, prøv at se ham, mand. Han er en konge. Nu er jeg næsten, jeg kommer derned. Vi ses, mor. Svend. Hvis I bare havde været ærlige, ikke? Og sagt tingene, som det var, så havde det måske gået meget bedre. Der er jo ikke nogen, der tager at være ærlige, hvis man bliver straffet for det. Det er derfor, man skal lige kunne tilgive hinanden. Det er det ikke, man skal fandme kunne tilgive hinanden. Svend? Kan du huske det til min fødselsdag? Jeg knippede gulvet. Hvad var det, du siger? Jeg knippede gulvet. Svend, undskyld. Undskyld. Hvor kan du godt forsage, at hvis jeg ikke har dig, så vil du bare komme væk? Straffes med 10 dagbøder af 200 kroner. Retten er ikke.